formand, der til lige er bugtaler. Herr Harbo, der er et bord heroppe, der ikke har betalt noget endnu. Ja. En bugtaler. En bugtaler, der til lige er videnskabeligt interesseret. Og som vil komme her og holde en interessant forelæsning for os, mine damer og herrer, Preben Palsgaard. God aften, damer og herrer. Jeg skal nu forsøge at vise dem et lille eksperiment, som de måske ved, har videnskaben arbejdet en del med at finde ud af forholdet mellem vores udseende og vores karaktertræk. Og det har jo faktisk vist sig, at der er en helt klar sammenhæng mellem de to ting. For eksempel har det vist sig, at høje mænd med lange lemmer, store fødder, overskæg og tendens til nærsynethed er helt utrolig intelligente. Det er rigtigt. Og på samme måde kan man påvise andre karakteregenskaber ved blot at studere folks ansigtstræk. Og jeg skal forsøge at tegne et par eksempler. Jeg vil starte med at sammensætte et ansigt, der tilhører den meget virile mand. Den charmerende og underholdende mand. Ham, der altid har en morsom bemærkning klar, og som spreder lys og glæde omkring sig. Så for det første har denne mandstype en meget karakteristisk hovedform. Helt superelliptisk og helt uden de kanter og kurver, som mere indadvendte typer har. For det andet har det overraskende nok vist sig, at disse sprudlende mennesker næsten ikke har noget hår på hovedet, ellers vokser vildt over hele kroppen. Øjnene er store og glade og altid fyldt med liv, ligesom munden, der altid smiler, udstråler varme og hjertelighed. I det hele taget er denne mennesketype en velsignelse for menneskeheden. Det er umuligt at være i dårlig humør i hans selskab. Et andet meget karakteristisk træk ved denne type er hårvæksten omkring munden. Det er ikke et egentlig skæg, men blot nogle få humoristiske hår, som udtrykker hans glade livssyn. Se nu blot på dette smukke... Det er naturligvis kun et eksempel, det der. Nu vil jeg så forsøge at tegne en helt anden mandstype, den såkaldte magtmand. Den viljestærke og handlekraftige mand har jo også sine ganske bestemte ansigtstræk. Ham, der altid vil være i forreste linje, modsat forrige eksempel. Hvordan ser han ud? Jo, for det første har han en meget karakteristisk hovedform, som er helt modsat sidste eksempel. Lang og smal, så nærmest jordnøddeformet. Dertil kommer høje øjenbryn og kindben, som giver ansigtet et stramt og myndigt udseende. Næsen er lang og aristokratisk. Munden er kun en streg, en lige linje, som angiver, at her taler om en mand, man ikke løber om hjørner med. Øjnene er store og vagtsomme. Det er øjne, der registrerer alt. Pudsigt nok har det vist sig, at frisyren ikke er særlig karakteristisk for denne mandstype. Der findes faktisk flere muligheder, men et af kravene er trods alt, at det skal være noget med høje tændinger. Det plejer jo gerne at være et tegn på intelligens. Sådan. Ja. Jeg synes... Ja, det ligner faktisk hverken fugle eller fisk, det må jeg indrømme. Det er nok fordi, at du har glemt at tegne min hestehale. Ja, det er i orden, så tegner min hestehale her. Det skal ikke komme an på det. Du har også glemt at tegne det blå over øjnene. Ved du hvad, det er jo ikke meningen, at du skal blande dig i noget som helst. Det er jo ellers det, jeg lever af. Ved du hvad, det er jo faktisk meget ubelejligt, at du dukker op her, fordi jeg var ved at tegne en mand, ikke? Og du er jo ikke nogen mand, vel? Der er andre før dig, der har været i tvivl.
Men jeg er faktisk en kvinde. Nå. Selvom jeg er den eneste i Socialdemokratiet med hår på brystet. Jeg har sådan set kun et spørgsmål til dig. Hvordan bærer jeg mig med at lukke munden på dig? Det kan du ikke. Nå, det kan jeg ikke. Nej, det har andre prøvet før dig. Ja, mine damer og herrer, som de ser, er det jo åbenbart en meget farlig videnskab. Du glemte, at det er jo tilsyneladende en videnskab, som man skal være lidt varsom. Du glemte stadig at tegne det blå over. Ja. Og så skal vi til noget helt andet. Jeg skal nu præsentere en genre, som man ikke plejer at se her i Varietéen, nemlig den aktuelle revy. Hvordan skal det opfattes? Det helt aktuelle indslag, som tager tidens store spørgsmål op og prøver... Det forrige indslag var vel også aktuelt. Ja, det var altså hr. Palsgaard, der her gav et gratis... Nå, det siger ordet i sig selv. Bugtaler. Jamen, det er jo netop det, jeg ikke forstår. Ej, det mener de ikke. De taler vel ikke med deres bug. Jo, det gør det rigtig nok. Altså, jeg er ved at sprænge. Vil de ikke godt vise mig, hvordan? Jo, men det kræver næsten, at jeg kommer lidt tættere på, hvis jeg må det. Nå ja, så skidt der. Jamen, Jeg var hellere en stor.